Vores 19 års bryllupsdag. Skål og tillykke. Skål. Jeg plejer da at huske den, ikke? Nej, det gør du ikke. Har jeg aldrig husket den? Jo, en gang for 19 år siden. I seng igen. Hvor er det? Læg dig ned og luk øjnene. Du er ved at blive gammel, Paul. Er jeg? Det er jeg også. Om et par år er vi for gamle. Så får vi slet ikke lov til at adoptere et barn. Mener du virkelig, at jeg er ved at blive ældre? Kan du så forstå det? Ja, så slap du for at vaske den op. Du er håbløs irriterende. Ja, det ved jeg. Så foretag dig dog noget, mand. Jamen, hvad skal jeg foretage mig? Gør et eller andet. Godt, så gør jeg et eller andet. Er det nødvendigt at gå rundt og udpersonere for alle mennesker, jeg skal giftes? Synes jeg er for ung? Ellers meget gammel, min alder, og vanvittigt fornuftig, og vanvittigt... Ja, det er det. Hvad bestiller de? Jeg studerer medicin. Åh, de vil være læge. Ja, tak. Forstår, jeg troede, de var en helt anden. Jeg troede, de var min søster. Hun har en kjole fuldkommen mad til deres, og hendes frisyr er også den samme. Bagfra ligner de hende på en prik. Hvad synes du? Ja, jamen, det er selvfølgelig kun bagfra, de ligner hende forfra, hvor herre bevares der. De skal langt sødere. Det er en kælderelevator. Ja, den går kun op. Hvad? Du kan selv høre den. Det er nu da ellers en lille pige. Og sæt dem dog ned, de ser rigtig dårlige ud.